Du lige en gang? Ja, okay. Så er det bare lidt, de sådan er lidt nysgerrige om dig, så er det, hvorfor du har valgt at lave dit eget forlag. Jeg kan huske, vi mødte dig ude på bogmessen på et tidspunkt, og du sagde, at min datter skriver, at vi skulle bestemt ikke lave vores eget forlag, vi skulle hen til forlag, men du har jo selv lavet dit jo. Så, det har jeg. Ja. Uha, ja, det er så en lang en, fordi der er rigtig mange grunde til, at jeg endte med at selvudgive, og der er to specifikke grunde, altså helt de største to grunde er, at da jeg startede med at selvudgive, der var der begyndt at, man begyndte at udgive de her e-bøger, og der var faktisk nogle meget dårlige e-bogskontrakter på forlagene, som jeg simpelthen ikke kunne skrive under på, fordi de var så dårlige. Så i starten kunne man gøre det, at man sagde sådan, at jeg beholder mine e-bogsrettigheder, men forlaget udgiver papirsbog. Fordi jeg havde ingen intentioner om at starte forlag op. Jeg har stadigvæk ikke lyst til at være forlægger. Det er slet ikke det, jeg sagde i verden for. Vel? Men så kom vi til et punkt, hvor at man ikke længere havde den mulighed for at beholde e-bogsrettighederne. Så der skulle jeg så vælge, om jeg ville afgive de her e-bogsrettigheder til en meget dårlig kontrakt, eller jeg ville beholde det hele og så udgive selv. Og så endte jeg så med at vælge at udgive selv. Og den anden grund var, at der var et forlag, der havde udgivet en af mine bøger, den der hedder Lær at Tegne Fantasy, som var blevet udgivet i to oplag og udsolgt. Og så havde de ikke lyst til at trykke et nyt oplag, for de mente ikke, at bogen ville kunne bære et oplag med hjernen. Og så får man, som det så hedder, så får jeg så rettighederne tilbage til min bog, og det var så faktisk den første bog, jeg selv udgav, var Lær at Tegne Fantasy. Og den er så nu trykt i fjerde oplag. Og det er en af de ting, som er min kæphest, er, at forlagene får aldrig rigtig nået det fulde potentiale for bøgerne, fordi de har så travlt med at pumpe så afsindigt mange titler ud hele tiden. Så det er mere masse, end at de siger, wow, den her bog, den tror vi på, og den dyrker vi. Altså, og det der, hvor man kan se, at den kunne faktisk sælge dobbelt så mange bøger, den her Lær at Tegne Fantasy, som forlaget havde spået. Ikke? Så det er de to grunde faktisk til det der sammenfald af e-bogsrettighederne, og så det der med, at jeg fik rettighederne tilbage på den ene bog, der fik sat mig i gang. Hvor længe havde du så bundet dig til, at de havde rettighederne til den? Jeg ved ikke lige med den, men det der sker, når en bog... Hvad er sådan typisk? Jamen typisk er sådan omkring 5 år eller sådan noget. Okay, ja. Men der er en anden ting, det er, at hvis en bog bliver udsolgt, og forlaget siger, at de ikke har lyst til at genoptrykke dem, så går rettighederne automatisk tilbage til forfatteren, selvom den her periode ikke er udløbet. Okay, Så det var det, der skete. Ja, okay. Men det, hvor meget kan du så få for en bog til dig, altså som indtjening, når at du selv udgiver, selvom altså, du har også en masse udgifter og en masse besvær, men i forhold til, hvis man gør det igennem et forlag? Jamen altså, jeg plejer jo ikke, altså jeg har jo sådan en ting, jeg viser, når jeg er ude og holde foredrag med, hvor mange penge en forfatter tjener på en bog. Ikke? Ja. Og hvis der står en bog i butikken til 125 kroner, så tjener forfatteren, der udkommer på forlag, 15 kroner. Ja. Okay? Resten tager forlag og butik. Ja. Og moms. Ikke? Ja. Selvfølgelig. Ikke? Men altså, så det er det, der bliver tilbage. Og det vil sige, når jeg så udgiver selv, hvis det var en bog til 125 kroner i en butik, så vil jeg så... Nu i stedet for at tjene 15, tjene 60 kroner. Er det jo en meget stor forskel? Ja, det er jo sådan 3-4 gange så meget. Ja. Men også meget store, med større risiko og... Helt sikkert. Jeg skal jo selv lave alt det administrative arbejde. Ja. Så. Nå, men hvorfor hedder det så Agama? Agama er sådan et sydafrikansk firben. Og fordi min familie og jeg er helt vilde med Sydafrika, så valgte vi at opkalde forlaget efter... Det lyder også sådan meget, altså jeg havde aldrig gættet, at det var et fireben, men jeg havde tænkt, at det er sådan meget manke-agtigt ord, ikke? Det er ikke der, det kommer fra. Ja, men det var spændende nok, så. Nå, hvor mange timer arbejder du om ugen? Jeg arbejder inde i mit hoved stort set hele tiden. Og det er lidt problematisk. Så fordi jeg er selvstændig, så har jeg en ekstremt fleksibel dag. Ja. Og det vil sige, at jeg kan jo arbejde, mens jeg går en tur. Ja. Altså, og nogle gange sidder jeg herinde, nogle gange sidder jeg på en café, eller også er ude og holde foredrag eller et eller andet. Så
Hvor mange timer jeg arbejder om ugen, det er virkelig svært at sige. Fordi du er simpelthen bare en selvstændig, og de arbejder 24 timer. Ja, selvstændig, og de arbejder bare hele tiden. Ja, ja. Jeg tænker jo hele tiden på, hvad det næste er, jeg skal lave. Ja, ja. Det er dig selv, der skal prøve at få det til lige præcis, at prøve at holde fri. Nogenlunde. Ja, ja, lige præcis. Ja. Du har lige sagt, at du kan rigtig godt lide at have meget stille. Ja. Og er det kun så, når du arbejder, der skal være så stille, og så skal du bare være vildt larm, når du så kobler af eller så. Ja, altså, der skal være meget stille, når jeg arbejder. Ja. Og det er derfor, at det passer så fint med det her lokale, fordi der er bumstille, selvom jeg sidder midt inde i byen. Det er rigtig, rigtig dejligt. Og så det, jeg gør, er jo så, at jeg, når jeg har brug for, at der ikke er stille mere, så går jeg ud og sætter mig et eller andet sted, hvor det larmer helt vildt, eller mødes med mine venner og kolleger herinde i byen, og hænger ud med dem, og snakker, og sludrer, og sladrer, og så går jeg tilbage og arbejder bumstille. Og det, ja. det fungerer super godt for mig. Okay. Så du skal også være alene, så når du arbejder, ja. Ikke for at det fungerer, ja. Ikke? Ja. Ja. Altså, vi er meget imponeret over, at du kan skrive en børnebog på 3-4 måneder. Altså, vi har prøvet at skrive noget derhjemme, og det tager meget lang tid nu. Ja. Ja, ja. Er det sådan noget særligt, du kan, eller er det normalt? Nej, det tror jeg faktisk. Altså nu vil jeg sige, at jeg er jo langsom, fordi jeg både skriver og tegner. Ja, ja. Men altså, der er jo mange forfattere, der altså snit laver 8 bøger om året, eller sådan noget der, ikke? Jeg tror, Peter Gotthard, hvis han tager ham, jeg tror, han er oppe på 160 børnebøger nu, ikke? Altså, så han, altså, okay, ja. Han skriver ufattelig hurtigt, ikke? Ja. Så det er ikke altså specielt hurtigt, jo. Er det unormalt, at du gør begge dele? Altså både illustrerer og skriver? Jeg tror ikke, der er så mange, der gør det. Altså, der er nogle forfattere og tegner, eller hvad man skal kalde dem, jeg kender, der gør begge dele, ikke? Men det er ikke så mange. Ja. Det er stadigvæk sådan ret meget delt op. Altså, du sparer jo en masse, sådan, hvor du skal prøve at forklare til nogle andre, hvad det er, der foregår. Ikke? Så, jo. Måske til over for dig selv. Men det er ret dejligt, fordi altså, jeg er jo en visuelt tænkende person, og det vil sige, at hvis jeg sidder og skriver en historie, så får jeg nogle billeder ind i hovedet af, hvordan jeg også ville tegne det, hvis der skal tegninger i. Ja. Og det vil sige, at hvis jeg skal lave en tegning, og jeg for eksempel ikke synes, den fungerer rigtig godt, men der skulle ske noget andet i historien, for at tegningen bliver bedre, så er det en kæmpe frihed, at jeg kan gå tilbage og bare skrive min historie om, så den passer til tegningen. Ja, det kan jeg godt fordi, sige. Ja. Altså tit er det jo sådan, at når forfatteren har skrevet sit værk, så kan man ikke flytte på det, og så må tegneren bare tegne det, der står. Ja. Men jeg har arbejdet sammen med nogle forfattere, altså før jeg begyndte at skrive selv, hvor jeg kunne komme med input til manuskriptet, og så lave det om, sådan så at jeg kunne lave en federe tegning, og det gjorde jo hele bogen bedre. Ikke? Ja, så det har været en fed måde at arbejde på, men nu gør jeg det selv, og så pingponger jeg sådan frem og tilbage med mig selv. Ja, ja. Ofte så ser vi, at du skriver rigtig meget om det at skrive. Altså vi har set en masse, at du holder en masse foredrag også om det at skrive, ja. Synes jeg. Og du har også lavet en del af de der netop fagbøger, hvor man kan lære at tegne. Ja. Og det nyeste, vi har set, det er, at du lige har skrevet den der en bog, Det gode plot. Ja. Er det fordi, du er sådan, meget begejstret over at hjælpe nye folk i gang med at skrive, eller hvad er det, der... Altså, du bevæger dig sådan i mange områder, ikke? Men er det sådan noget, du lige synes nu, at det er noget, der ligesom, du er trukket i den retning? Jeg kan godt lide at dele ud af den viden, jeg selv har samlet op. Fordi jeg synes, det er det der med, at man går og knokler og knokler og prøver at samle viden til sig. Og selvfølgelig kan man godt gå og gemme på det, man så har samlet sammen. Men jeg vil sige, jeg har fået en enorm god følelse ud af at prøve at hjælpe folk til at slippe for at bruge al den tid, det har taget mig at samle den viden der. Og netop specifikt det gode plot kom faktisk fra, at jeg fik sådan en åbenbaring i forhold til at lave plotstrukturer. Ja. Som jeg havde gået og knoklet med i flere år faktisk, og jeg havde ikke kunne gennemskue, hvorfor det var, at det forvirrede mig helt vildt. Og så pludselig en dag forstod jeg, hvorfor. Så fik jeg nærmest den her åbenbaring, hvor brikkerne faldt på plads for mig, og så tænkte jeg, det bliver jeg nødt til at dele, hvis der er andre, der går og har den samme frustration, som jeg havde i flere år. Så det er faktisk derfor, jeg skrev Det gode plot, var netop til folk, der egentlig var i den situation, hvor jeg var i, hvor jeg ikke kunne forstå, hvorfor min plotstruktur ikke virkede ordentligt. Ja. Okay, jamen det er spændende. Altså du går også ud og fortæller, du går ud og laver rigtig mange foredrag også. Ja. Hvor mange foredrag vil du lave sådan på en uge? Eller? Jeg har vel sådan mellem 60 eller 80 foredrag om året, tror jeg. Så det er vel
Det må du, hvis jeg skal regne, så må det være, ja. Sådan noget den stil. Ja, ja. Men har du så ud over de her foredrag, altså hvis nu jeg kalder det foredrag, at du tager også ud og fortæller om dine nye bøger og sådan noget. Du kan jo godt have, kan du, hvor mange vil du have om ugen? Hvor, altså, hvor meget fred får du til at arbejde? Nå ja, altså, jeg kan sådan set skrive alle steder. Jeg faktisk var jeg ved tandlægen her i sidste uge, og der sad jeg og skrev i venteværelset, inden jeg skulle ind til tandlægen, ikke? Fordi, altså, så sagde du bare, at de skulle altså være helt stille. Ja. Jamen, der var stille. Der var nogen, der sad og råbte en skreg af smerte inde på mig. Nej, det gør også det der med, altså den her kunstneriske ting med sådan, jeg venter på, inspirationen rammer eller sådan noget. Ja. Det findes ikke, når man er professionel og skal leve af det i den, den måde, jeg gør det. Så det vil sige, at jeg også oparbejder sådan en disciplin med at kunne skrive eller tegne, når jeg skal. Ikke? Okay, det vil sige, hvis jeg skal ud og holde foredrag, og hvis jeg skal køre en eller anden tur, så kan jeg ikke sidde og skrive, og så må jeg bare bruge den tid, jeg har til at skrive, og det gør jeg. Altså, ja. Det kom så faktisk af, at da jeg arbejdede i, jeg arbejdede jo i Hollywood i nogle år, ikke? Jo. Som storyboard-tegner. Ja. Og der må jeg indrømme, der var ikke noget, altså der var ikke sådan noget med, at om tegneren skal sidde her fred og ro. Altså jeg har siddet i de mest sindssyge omgivelser i Hollywood, og skulle koncentrere mig om at tegne. Og det her altså, det tror jeg trods alt, så blev sådan en øvelse, hvor jeg simpelthen kan filtrere ting fra. Ja. Altså, så jeg kan sådan set arbejde næsten hvor som helst, ikke? Ja. Altså, jeg foretrækker at have det stille og roligt herinde. Altså, det kan man stadigvæk have, at have noget, man foretrækker. Jeg kan filtrere altså, ting ud og fordybe mig, så jeg kan sådan set næsten arbejde vores. Ja, og det var nemlig kommet også til, de har nemlig også et spørgsmål om Hollywood, hvad du lavede der, om det var reklamer, eller om det var tegneserier? Nej, det var storyboards. Det var storyboards. Så det var til tv-serier og til reklamefilm, som jeg tegner. Altså, et storyboard er jo en tegnet version af et filmmanuskript. Ja. Og der er filmmanuskripter både til reklamefilm, tv-serier, spillefilm, til cutscenes i computerspil, alt det der. Og det bliver så tegnet af tegnere i storyboardform, så produktionsholdet ved, hvad det er, de skal lave. Så det er jo det, jeg lavede i 3 år. Hvordan gik du hen og fik sådan et job? I USA fungerer det meste ved agenter, så jeg fik en storyboardagent. Og så var det ham, der fandt arbejde til mig, og så ligesom ringede og sagde, nu skal du køre derover på tirsdag kl. 9 eller sådan et eller andet. Ikke? Og så fungerede det på den måde. Så du var freelance? Ja. Okay, ja. Hvor mange timer ville du så arbejde om ugen derovre? Ja, det jeg har selv arbejdet også i New York, og det var rigtig, rigtig mange timer. Ja, altså det var jo sådan, at med sådan et freelance job og de her ting, det kommer aldrig som sådan perler på en snor. Det sådan, så arbejder man sindssygt hårdt i nogle dage, og så er man fri nogle dage og sådan noget. Så, ja. Så jeg havde ikke sådan en fast arbejdsuge. Det var sådan meget, meget altså sådan komprimeret. Sådan, nu er du vildt travlt, nu har du nogle dage fri og sådan noget. Ja. Så det var sådan noget, arbejde natten igennem et eller andet sted? De var altid bagud, de der produktionsfolk. Ja. Det skulle altid gå så hurtigt. Så der var så travlt, når opgaven kom, men så kunne der godt gå nogle dage, hvor jeg havde fri. Og nød det dejlige vejr i Californien. Ja, ja. Du har også været med i krægekampen på Danmarks Radio som dommer. Ja. Var det sjovt? Eller? Det var vildt sjovt. Ja. Var du kun med i den ene udsendelse, eller var du med hver gang? Det vi kunne ikke helt finde ud af. Jeg tror, der var 3 udsendelser. Ja. Du var med. Eller der var 3 udsendelser, ja. Og du var med i alle 3? Ja, ja. Okay, men sådan den sæson, eller hvad man skal sige, for der har været andre krægerkampen før og efter. Så det var det ene år, der var jeg med i 3. Ja. Ja. Og du har også været med i Danmarks bedste portrætmaler på Rudolf Tegner Museet. Ja. Yes. Er det bare fordi, du vil gerne kaste dig lidt ud i alting? Sådan alle, du tager bare alle muligheder, der kommer, hvis det lyder sjovt. Ja, altså, jeg maler jo oliemaling i min fritid som en hobby, og det var en afsindelig vigtig ting for mig, fordi at til sidst, fordi jeg jo netop, altså, i tankerne er i mit arbejde hele tiden, så havde jeg brug for et frirum, hvor det ikke havde noget at gøre med at arbejde. Og derfor fandt jeg egentlig det her oliemaling og blev sindssygt glad for det, fordi det reddede mig fra at, altså, næsten at drukne i den her kommercialisme, som det jo egentlig er at lave, altså. Ja. Bøger, der skal udgives og trykkes og udkomme og alt det der. Så jeg havde faktisk oliemaleriet som mit eget lille frirum, hvor der ikke var nogen, der skulle fortælle mig, hvad jeg måtte eller ikke måtte. Eller jeg skulle ikke gøre nogen tilfredse. Det skulle ikke være på et bestemt budget eller tidsplan. Det var sådan,
det her frirum, ikke? Kreativ frirum, som jeg havde, som bliver trængt lidt bagud, når man arbejder altså professionelt som tegner og forfatter. Så jeg havde egentlig ikke planer om, at nogen nogensinde skulle se, hvad jeg malede. Okay. Men så jeg tilfældigvis den her invitation, hvor de søgte deltagere i det der program, og så tænkte jeg, jamen okay, det kunne da være meget sjovt. Altså, yeah. Det, ikke? Altså også fordi, så skulle man jo sådan ligesom til at træne sig lidt op og prøve at sådan blive god til det der med portrætter. Ja. Så det var egentlig bare sådan for sjov og for en udfordring for mig selv. Jeg ved så også, at du lavede også en stor bestillingsopgave, hvor der skulle være mange ansigter. Ja. Jeg kan ikke huske, var det noget med Folketinget? Ja. Nej, det var et firma, der havde 10 års jubilæum, så skulle de have malet alle deres ansatte. Ja. 26 portrætter. Ja. Ja. Det var min første opgave. Ja, det minder mig, at vi har lige været at se Krøyer. Ja, de havde den der med alle hans store malerier. Ja, hvor man kunne bestille en plads, hvor man betalte. Hvor langt man rykkede ud. Efter hvor tæt man var på forårstider, var prisen der. Firmaet der, som fik lavet det her portræt, de gjorde det faktisk efter anciennitet. Så folk stod ikke engang tilfældigt. Det var sådan dem, der havde været der længst, der stod forrest. Og så de nye ansatte, de måtte så finde sig i at stå i baggrunden. Ja, lige præcis. Så det var den måde, de gjorde det på. Okay, så hvis du før kontakter dig med en bestillingsopgave, så tager du også gerne imod den, hvis du har tid og kan. Ja, jeg har gjort det 2 gange, og jeg tror ikke, jeg gør det mere. Nej. Jeg er ikke gearet til det, og jeg har ikke det professionelle setting, der skal til for at lave de her opgaver. Så jeg tror faktisk, jeg har besluttet mig for ikke at tage imod opgaver, hvis nogen skulle ringe. Og så hygger jeg mig bare med det, ligesom jeg gjorde før det program der, ikke? Det er jo også meget, du sådan har gang i, ikke? Så, jo. Hvad vil du sige, at dine foredrag, er det noget, som du sådan er en væsentlig del af din indtægt, eller er det altså bøgerne, der er hovedindtægten, eller er foredraget, er det sådan 50-50, eller får du nogle penge for foredraget? Ja, jeg får penge for foredraget. Ja, nu ved jeg faktisk ikke. Nej, jeg tror bare, det er sådan et supplement, tror jeg. Jeg tror, jeg tjener flere penge på bøgerne end på foredragene. Ja. Men jeg kan godt lide at komme ud, fordi jeg sidder jo her og kukkelurer helt alene inde i det her rum. Ikke? Og det er rart at komme ud og møde læserne og få noget feedback og høre, hvordan de taler sammen overhovedet. Altså, hvad for et sprog bruger unge mennesker for tiden? Og altså, hvad reagerer de på? Det betyder meget for mig. Ja. Jamen, jeg tror det. Jeg vil lige spørge børnene, er der noget, I vil spørge Janne om, inden vi slutter af? Nej. Nej, overhovedet ikke. Nå. Det tør de ikke rigtigt. Nej. Nej, men jeg tror, at det er sådan set det hele, jeg lige sådan har kunne samle sammen med børnene. Så tusind tak, fordi vi måtte komme og snakke med dig. Det var så lidt. Tak for kagen. Rigtig fint. Så, tak for det. Ja.